Nordisk Flytteteam er en virksomhed, der gør flytningen nem for dig. Med speciale i transport og flytninger over Storebælt tilbyder vi forskellige løsninger, så flytningen passer til netop dine behov. Lige fra en total løsning, hvor vi sørger for det hele, til en hjælp-selv-løsning, hvor du selv hjælper til. Vi kører mellem Jylland og Sjælland hver dag, og kan derfor tilbyde en yderst favorabel pris, hvad enten der er tale om et enkelt møbel eller et helt hus, der skal flyttes. Har I brug for opbevaring, kan vi tilbyde egne træcontainere på vores varme- og fugtregulerede lager, så jeres ting kan stå i god behold. Nordisk Flytteteam. Vi gør Danmark mindre.